Det her kildesæt fra den kolde krig, det omhandler Cubakrisen i 1962. Og den kolde krig startede efter 2. verdenskrig og sluttede i 1989, hvor Sovjetunionen gik i opløsning. Og vi kort redegør for de overordnede linjer i Cubakrisen. Den 2. september der meddelte Sovjetunionen, at de ville støtte Cuba med forsvarsmidler. Og den 14. oktober der fik USA vished om, at der var atomvåben på Cuba. Og den 22. oktober der lavede de en blokade af Cuba med skibe. Hvorefter sovjetiske skibe vendte rundt. Og efterfølgende så blev USA og Sovjetunionen igennem diplomati enige om at modtage raketter i både Cuba og Tyrkiet. Og ja, hvad er årsagen til udbruddet af Cubakrisen? Den her tale af Cubas præsident Osvaldo Dorlicos i FN's generalforsamling den 8. oktober, den viser, at Cubas præsident prøvede at fremstille USA meget negativt og som aggressivt. Og desuden prøvede han at lave krisen mellem USA og Cuba til at være ikke en del af den kolde krig, men netop kun mellem USA og Cuba og ikke mellem Sovjetunionen også. Og han henviser til, at krigen mellem USA og Cuba, eller forholdet mellem USA og Cuba har været spændt, inden de blev socialistiske i 1961. Situationen der mellem USA og Cuba opstod lang tid inden, før hvor revolutionære proces opnåede de socialistiske karakteristika. Men derimod kan man godt argumentere for, at de ting han selv nævner senere, som Cuba har gjort, har socialistisk karakter, og derfor kan USA have set det som, at de vil blive kommunistiske, og derfor har de været bange for det, og dermed indført de her restriktioner. Offentliggørelse af vores love, som ramte de nordamerikanske monopoler i vort land, og offentliggørelse af landbrugsreformerne. Hvor de her har Cuba jo så nationaliseret deres landbrugsproduktion, hvilket er noget, der er meget typisk for kommunismen. Og det fik jo så USA til at lave en handelsblokade, hvor de ikke ville modtage sukker fra Cuba, og de ville ikke sende olie til Cuba. Og det ramte dem meget hårdt, kubanerne. Og det er så en af de her aggressioner, som Cubas præsident mener, at USA har begået. Samtidig nævner han de U2-flyvninger og svinebugtsversionen, selv invasionen på Playa Girón, som er støttet og organiseret af USA. I hele den her kilde får han USA til at virke som om de er skyld i krisen, og det er dem, der er aggressive. Desuden så ses i kilde 1 fra pressemeddelelse fra Sovjetunionen, at de støtter Cuba, fordi de har vedrørende aggressive imperialistkredses trusler mod Cuba. Der henviser de til, at det er USA, der vil sige USA, at det er dem, der har været aggressive over for Cuba, og de henviser, eller tænker i hvert fald nok også på den her svinebuks invasion. Men hvilke våben sendte Sovjet rent faktisk til Cuba? Sovjet siger selv, at det er udelukkende beregnet som forsvarsmidler, de ting, der er sendt til Cuba. Og det bliver gentaget flere gange. Det bliver også gentaget i Robert Kennedys beretning, der er nedskrevet i 1968, at efter hans møde med Dobrynin, at de ikke havde nogen
aggressive offensive midler. Khrushchev havde pålagt ham at give præsident Kennedy forsikring om, at der ikke ville blive placeret strategiske raketter eller offensive våben i øvrigt i Cuba. Igen senere, der får præsident Kennedy et personligt budskab fra præsidenten, hvor at der under ingen omstændighed ville blive sendt strategiske raketter til Cuba. Så Sovjet forsøger meget ihærdigt at fortælle USA, at der ingen offensive våben er i Cuba. Robert Kennedys kilde, den var fra 4. september, den samtale, og pressemeddelelsen, den var fra Sovjetunionen, den fra 11. september. Men allerede den 14. oktober, der finder USA ud af, at de faktisk havde raketter der. Og det kan man se på det her billede, som er det første, der beviste, at de havde atomvåben, eller mellemdistance raketter, i Cuba. Og det er meget troværdigt, at det er et levn og en indefrakilde på den tid. Og desuden så kan man senere se, at den 17. oktober, der har USA faktisk en meget detaljeret liste over, hvilke raketter og hvilke fly, som kubanerne har hvor. Det er også en indefrakilde, og man kan se, at den har været hemmelig før det blev så overstreget nu. Hvor der blandt andet er set, hvor mange 4 raketter har de samlet, og 7 er stadig deres transportbokse, og der er markering af, hvor mange fly de har. Hvordan er den officielle retorik mellem USA og Sovjet? Og i præsident Kennedys presseerklæring fra den 4. september 62, der kan man se, at den er meget spændt, og de er meget aggressive og kommer med advarsler. Blandt andet kan man se, at USA siger, at Castro-regimet vil ikke få lov til at udvide sine aggressive hensigter ved magt eller trusler om magt, og det vil blive forhindret i at skride til handling med hvilket som helst land på den halvkugle med de midler, der kan vise sig nødvendige. Og her refererer han selvfølgelig til NATO med denne halvkugle og den nordatlantiske alliance, og han advarer Sovjetunionen om at angribe. Desuden så er tonen meget negativ i den her presseerklæring, og det ses blandt andet ved Castro-regimet, siger han, hvor Sovjetunionen kalder den for den kubanske republik, og desuden prøver Kennedy her at fremstå så meget autoritær for at underbygge hans advarsler og trusler mod Sovjetunionen. Og den samme retorik gør sig gældende med Adlai Stevensons svarbemærkning i FN den 8. oktober 62. Han siger, at USA vil udøve retten til individuelt og kollektivt selvforsvar. Der selvfølgelig igen er en advarsel, og han fremstiller også USA eller Cuba meget negativt, hvor han siger, at Cuba har ikke blot bevæbnet sig i den grad, der aldrig har tidligere set i noget latinamerikanske land. Og han siger, at Cuba er blevet et springbræt for aggressive nedbrydende forsøg på at ødelægge det interamerikanske system og styrte Amerikas regeringer. Og igen, Cuba bliver fremstillet som den store trussel, og for også at retfærdiggøre USA's position og handlinger. Sovjetunionen, de kører lidt med samme retorik som USA, meget aggressiv og advarende også. Det er ikke nødvendigt for Sovjetunionen at flytte sine våben fra noget andet land, for eksempel Cuba, for at afværge aggression eller iværksætte et gengældelsesangreb. Senere fremhæver de også, hvor kraftige deres raketter er og eksplosive, altså en trussel. Og de siger, at hvis aggressoren angriber en eller anden stat, og denne stat beder om hjælp, så har Sovjetunionen kapacitet til på eget territorium at yde assistance til hver fremadelsende land, og ikke kun til Cuba. Gennem en advarsel til USA om, hvis de angriber
nogle andre, så vil Sovjetunionen være der. Og de vil eventuelt bruge deres atomvåben. Vurdere, hvordan magtbalancen mellem USA og Sovjetunionen ændres ved opstillingen af raketterne. I det her, den kilde jeg selv har fundet, som er Khrushchevs andet brev til Kennedy, det blev sendt den 27. oktober, der viser Khrushchev, at han er bekymret for de raketter, der står i Tyrkiet, blandt andet. Yes. Og han siger for eksempel, det der er ingen hemmelighed, deres raketter er stationeret i Storbritannien og Italien og rettet ind mod os. Deres raketter er stationeret i Tyrkiet. Ja. Og han fremhæver, at han meget gerne vil have raketterne fra Tyrkiet væk. Tyrkiet ligger lige ved siden af os, og vores skildvagter går frem og tilbage og ser på dem, på hinanden. Man kan så se, at inden Cuba-krisen, så var USA de eneste, der havde raketter og baser rundt omkring, eller de havde de her baser rundt omkring i Europa, som kunne angribe Sovjetunionen, men Sovjetunionen kun havde raketter inden for deres eget land. Det ændredes jo så ved opstillingen af raketterne i Cuba, som for første gang gør USA virkelig bange, og de tager truslen meget alvorligt. Og på den måde bliver magtbalancen genoprettet ved at både Cuba og USA, eller Cuba, raketterne i Cuba og raketterne i Tyrkiet bliver fjernet, og magtbalancen bliver således udlignet mellem de to lande. Man kan også sige, at den kolde krig, som Cuba-krisen er en del af, har haft betydning for andre lande, som Danmark, der har meldt sig ind i NATO på grund af den kolde krig, hvor vi ellers før har ført en meget neutral politik, og så for første gang gå ind i en rigtig forsvarspagt.